Nu skal vi ud og cykle. Herhjemme er mountainbikecyklen en lille og ret overset sport, og det er måske ikke så mærkeligt. Træningen foregår nemlig blandt naturens forhindringer inde i skoven. Der er fart over feltet, når Nordjyllands eneste mountainbikeklub er ude at løfte cyklerne. Man skal ikke kunne noget specielt. Man skal selvfølgelig ture en gang imellem og få netop for at prøve at rykke de der grænser. Men ellers så kan man jo tage den stille og roligt på en almindelig skovsti. Det behøver sikkert at gå vildt op og ned. Bare det med at komme ud i skoven og ligge og køre på noget grusvej, det kan være lige så fint. De kalder sig MTB Klub Aalborg. Tre gange om ugen træner de her i Lundby Krat syd for Aalborg, hvor mountainbike-terrænet er helt i top. For mig er det rigtig fede ved at køre mountainbike, det er at komme ud og virkelig prøve nogle grænser af i forhold til, hvor meget kan ens krop og hvor meget kan ens psyke præstere. Det er også psykisk, og det er også mentalt hårdt at virkelig presse sig selv så hårdt. Det er et godt afbræk fra nu læser jeg normalt, og det er helt vildt fedt at komme ud i skoven og give den noget gas. Og det er også en sport, hvor man kan bruge den natur, vi har i Danmark, selvom at det ikke er sådan det sted, vi er. Der er 16 medlemmer i klubben, og indtil videre er det kun mænd. Måske der er lidt noget med, at man også skal gøre cyklen ren bagefter, og man skal justere gearne og sådan noget. Jeg ved ikke, om kvinderne ikke har lyst til at få beskidt negle. Det med pigerne vender vi lige tilbage til. Der findes nemlig flere discipliner inden for mountainbikesporten. Der er det, der hedder cross country, som det er det, vi hovedsageligt kører, som er sådan meget varierende i skoven og på hede og sådan forskellige steder. Så er det, der hedder downhill, hvor det gælder om at køre utrolig stærkt nedad. Og så er det, der hedder trial, hvor man bruger de forskellige ting, du har rundt omkring i parker, for eksempel. Du bruger bænker og forskellige ting til at hoppe rundt på. Mountainbikesporten fik sit gennembrud sidst i 80'erne. I dag har Dansk Cykelunion omkring 600 medlemmer på landsplan, der kører terræncykling. Det er stadig en forholdsvis lille sport, ikke mindst fordi den skal konkurrere med landevejscykling og store løb, som for eksempel Tour de France. Jeg tror, det er et problem specielt med medierne, at det ikke er mere op i medierne, fordi vi har nogle utroligt dygtige mountainbike-kører i Danmark. Men det er ikke sådan noget, der kommer frem. Som udgangspunkt er der en rimelig god grund, og det hedder økonomi. I hvert fald på professionel plan, hvor man skal sige, at landevejssporten trækker en masse sponsorpenge og tv-dækning, så gør mountainbikesporten ikke, fordi den er meget lille. Det er måske en niche sport. Cykelhjelmen er obligatorisk, men når det kommer til selve cyklen, så er der en verden til forskel. Ikke mindst på prisen. Den er skrabet sammen med en masse dele, og man går hele tiden. Det er næsten en del af sporten også, det er at gå op i delene og købe nyt til den. Men den ligger jo en 35 stykker cirka. Og så var der jo lige det med pigerne. Vi skal have én pige. Ej, det er så okay.